Det er shiny stone her, og ja, som I kan se, er det noget anderledes. Jeg er i gang med at bygge en mur. Ja, der skal også en over på den anden side. Ja, men Nikolaj, han er ikke lige inde i denne bane. Han spiller i sin egen survival. Den er privat. Den ser I nok ikke noget fra. Nej. Men det vi skal i den her episode, det er bare byg mur. Byg mur. Og bla bla bla. Og sådan er det. Det må I leve med. Yeah. Så skal det være stone. Jeg hader det der, når den egentlig giver. Det ser træls. Ja. Jeg skal lige tænke lidt over, hvordan jeg vil have det. Ja. Hvordan jeg vil, man skal kunne gå heroppe, synes jeg. Så lige jeg lavet sti. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg vil have det. Jeg vil lige skrue lidt ned. Niks. Jo, du skal. Ja nok. Altså, jeg synes altså, man skal kunne høre lidt af det. Men ikke for meget. Det skal man kunne høre, men ikke for meget. Og så skal et stykke glowstone på her. Og der. Ej, hvad er det? Nu kommer tænder op. Ja. Det var ikke så godt. Glowstone. Og stikflise. Jeg kan godt lide det der look. Altså, det ligner sådan en borgmur der. Vi skal også bygge en herovre. Når jeg får tid. Og jeg filmer altså kun i 10 minutter, fordi det tager ikke særlig lang tid at uploade sådan en. Og jeg gider ikke redigere. Jeg gider simpelthen ikke bruge tid på det. Glowstone. Nogle gange så man kan rundt dobbeltklikker min mus på en eller anden mærkelig måde. Det er så irriterende. Ja. Og I kan høre Nikolaj spiller, han farmer lidt lige nu. Men det er også fint nok. Jeg ved hvordan vi skal have vores skuld. Jeg ved det ikke helt endnu. Men det bliver nok bare et eller andet sejt, tror jeg. Bare det mest irriterende det er, at det kommer til at tage meget plads herinde. Fordi det her det er ikke særlig stort område at bygge i. Så må man bare lave høje etager. Jamen moment. Sådan der. Og ned. Jeg er glad for at jeg ikke er i survival. Så ville jeg bare være død lige nu. Det ville ikke være så fedt. Nu skulle bare se mig være død hele tiden. Ja. Så er vi snart færdige. Jeg kan lige tage en foil op. Der. Ja. Og så er den glowstone. Der. Og så var nej, det er 3 der. Så er det hernede. Så dyt. Jeg kan godt lide det der look. Det er meget pænt. Jeg kan så hoppe. Nej, men flyve, kom så her. Whee! Jeg fløj. Shift, ja. Og det jeg tænker mig, det er, at jeg skal lige finde ud af, hvor højt det er. Det skal være, som du kigger ovenover. Alt det her. Ja, gulvet det kommer til at være her, så kan man kigge. Eller hvad? Prøv lige at sætte en blok der, så ser du meget, man kan se. Ej, det er sgu ikke meget det der, hvor man ikke. Måske skulle man gøre det der til glas, måske. Det gør vi sgu. Vi gør det sgu til glas. Det kommer til at se meget bedre ud. Men nok. Det kan se lidt bedre. Men nok. Jeg tror også bare, vi laver gulvet om til stone brick. Det tror jeg i hvert fald, jeg gør. Det skal gå. Det spærer det her. Skønt. Og nu har jeg taget min stone af. Det er bare skønnere. Skønt. Det der, det er jeg ikke lige så tilfreds med. Det må jeg lige rette til.
Men det er sjovt at optage, synes jeg. Men jeg er ked af, at den ikke er særlig god, og det er fordi, at har ikke lige nogen mikrofon desværre. Den, ja, vi har ikke nogen. Men min ven Victor har en, det tror jeg også, den er faktisk rimelig god. Den kan man godt bruge. Ja, den er dejlig. Maden er dejlig. Okay, lad os prøve at se, hvordan det ser ud nu, når man stiller sig heroppe. Ja, nu skal vi se, om jeg kan finde derhen. Nej, her er nogle fyr, det er ikke til at styre på, man vil ind. Det må jeg spille, jeg kan bare ikke finde ud af det. Yes, Benji. Der er simpelthen kigge lidt mere, og her skal vi have nogle defender. Så nogen, der bare beskytter os. Jo. Det vil være meget rart. Jeg ved ikke, hvad vi vil have hernede. Der vil vi have nogle snow golems. De skyder nemlig snebolde mod fjender. Så nok lige skrue lidt ned. Stinger, musik, lyd, hovedvolumen. Nu skal jeg lige lidt ned. Ja, og fjendtlige væsener. Spiller. Nej. Det var også lige lidt ned for. Så nu bliver det lidt bedre. Men nu sætter vi lidt logo-webs, så de kan rundt og hygge sig hernede, mens de keder sig ihjel. Hvorfor sagde du ja, Nicolaj? Ja, Nicolaj. Siger du ja? Hvorfor siger du ja? Jeg kan bare fordi jeg fandt ned i en grotte. Jeg troede jeg var nærmest død allerede, men så fandt jeg ud af, at det var min, jeg havde hernede. Ja, okay. Ja, Nicolaj han er lige ved siden af mig. Spiller han så i sidste episode. Hvad hedder Indbær der i? Indbær. Ja. Han er min gode ven. Hvad hedder det der lige nogen? Nu går min mus bare mok. Jeg ved ikke helt lige hvad der sker. Men det er irriterende. Det er det sgu. Det skal være helt dekorativt, fordi der kan det jo ikke se overhovedet. Den er 3 høj en snowgolem, så vidt jeg husker. Den er 2 med græs. Eller uden græs. Den er 2 stykker sne og så græs. Ja, så er den også 3. Der finder den til det er en del højere. Lige når en sådan stige kan komme under. Derfor vil jeg nødt til at gøre at tage højere. Så hernede der skal der være snowgolems. De skal være snebold. Det var fedt. Det kan vi godt bruge. Det er snebold på alt fjendtlige luft. Ja, I kan høre min muskler. Jeg ved det, det er træsne. Øj. I kan høre min mor lige nu. Vi er snart også ved at være færdige. Jeg bliver altså lige ved med at tage indtil vi har fået lavet den enkelte lille snøgolem herinde. Det var fint, ja. Ja, det gør du bare. Nu skal vi lige finde et græs. Vi må selv ved midnatstid begge to. Ja, mor. Det må jeg lige undskylde, det er min mor, der får nakken af mig. Sne. Pokker sne. No. Lige når jeg skal bruge det, no. Nå, så må jeg bare sne på den. Nej, sne. Den er egentlig bygget på den.
ikke se. Jeg havde nok godt det så godt. Jeg tror, at vi skal sove på vinduespladsen. Ja, ja. Bam. Bam. Jeg døber derhjemme. Øvin. Bum. Ja. Lille Øvin. Det kan den lige så fint op til sne her. Den. Jeg skulle lige to herinde. Og så slutter vi altså for i dag. Det er Christian her, og det er Shiny Stone herinde på, og vi ses.